Kan du huske, at du næsten spiste alt dem her? Så smider mor så lidt mange par. Venstre. Det bliver så meget let. Hvad er det? Der gemmer sig. Ja, det er noget. Ej, et marsvin. Hvor er det? Hvor er det? Så er det lidt tag. Hvor er det henne? Jeg får lidt hårdt. Stadig tillykke med fødselsdagen. Hej Simon, du har ønsket dig et marsvin i lang tid, og i dag tager vi ind og køber et. David må vælge et marsvin, som kan lege med dit marsvin, men du er fødselsdagen og må vælge først. Kærlig hilsen, morfar. Ej, tak mor. Tak far.